Jeg har altid stået i kø, og der har altid været en ny. Og jeg var god nok efter 10. Jamen Dormbusse! Så benytter det alligevel, for du efterlader mig forvirret og alene. Selvom at det jo var dig, der startede det hele. Og folk de ser mig ikke, medmindre jeg ligger ned. Og ellers er de gode til at lade mig være i fred. Tak.